Hej alle sammen, Peter her fra Rødgrød med Flødegamer, så vi er tilbage noget mere Sims. Sidste gang fik vi en lille mis. Øj, det går ikke så godt for mig med min mus lige nu. Nå ja, lad katten få sin egen ting lige nu. Bare gør det, katbarn. Nå, lad os se. Hvad? Byg en forbedret dims. Gravgange, så... Hvor mange stumper har vi? Det var ikke mange. Se, en skraldeplads uden skrald! Nej! Nå, der kom det. Grav efter stumper. Og du kan også godt tage den lille bunker og gøre det. Og så kan du tage hjem bagefter, når du har gjort det. Sådan der. Din idiot, Axel. Hvorfor skal du ødelægge toilettet? Det var det døde irriterende. Nu skal jeg lige se. Ja, det er teknisk set mig, der skal... Jeg gør det, når jeg kommer hjem. Så må vi bare lade være med at gå på toilettet indtil videre. Hvad skal du ellers pede? Eller Axel hedder det. Fortsæt med din bog. Hvor langt er du egentlig med den? Det tror jeg, jeg siger hver afsnit, men jeg glemmer det også hver gang. Øj! 10%! Så der hedder man med lang vej. Hvad siger lille mis? Hvad laver du? Underholdt. Krasser. Nå, okay, de har simpelthen en ting, der hedder krasse. Godt, de gør det på den, og ikke møblerne. Og ellers så bliver de skal ud! Og så har jeg fået mange rettelser på, at den ikke hedder KitKat, men jeg kalder den KitKat. Jeg kunne selvfølgelig bare omdøbe det, men jeg kan ikke lige huske, hvordan man laver det. Så det gider jeg ikke lige nu. Det kommer på et tidspunkt, så det er KitKat. Så hvis den ikke er sød, så bliver den spist. Kan knække over i flere dele og blive spist. Haps, haps, haps. Og den får også sjov op af det. Ah, det er da godt. Perfekte kløer. Ah, det var da dejligt, lille mis. Jeg tror, man skal være venner bedre og venner med katten, før man kan flere ting med den, ligesom med en simmer. Det ville jo være typisk nok, fordi jeg kunne ikke det der kysse kæledyr, du holder. Ja! Og magiske gnome. Hvor mange stumper har du fundet indtil videre? Ah, men det er godt. Bare bliv ved. Min lille meter. Ja, du er så sød. Nu er du ikke sød. Ja. Det er lige før, man burde censurere det. Lad os se. Den har i hvert fald et seng, den kan sove i. Medmindre den hopper i vores seng eller et eller andet. Altså kan man sove put med den eller et eller andet. Det ved jeg ikke engang. Det kan man jo altid finde ud af. Så er det her, Mies. Hej, hej. Det ligner sådan noget kinesisk skriftagtigt, et eller andet krusiduller, eller sådan noget egyptisk møg. Og så kan jeg godt lide din baggrund, Axel. Sådan lidt. Øv. Nå, hvad så? Åh, det var de ting, jeg satte til salg og sådan et eller andet. Det var da fantastisk. Så tjener vi da lige nogle penge på det. Så har jeg fået et eller andet med, at jeg har lavet en god handel, ja. Lavet godt salg. Ja, okay. Ikke en god handel, godt salg. Okay, der er åbenbart ret meget skrald i den ene bunke. Ja, du kommer bare hjem, når du skal hjem. Når vi synes, du er ved at være nok. Den tænker på sig selv. Lej, føl, venlig, snus. Ondskabfuld, jage. Væse af, angrib. Den skal da være en sød miser. Lej, jage, okay. Men den har noget med at jage. Så er den stolt. Det er en stolt kat. Fucking kat. Jeg fandt 44 stumper i den ene. Her går du bare i gang med den anden. Det er ikke på tide at komme hjem endnu. Du må ikke.
på. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Så alle jer, der ikke ved, hvad Sims er, eller lige har prøvet at spille det før, eller et eller andet, ikke? Så nu er det fuldmåne. Og det hader jeg. Det er faktisk en ting, jeg hader, bogstaveligt talt. Fordi der sker bare alle mulige dårlige ting, når de er fuldmåne. Zombieangreb og alt muligt gøjl og sådan et eller andet, så det er pisseirriterende. Hilse på Simmer. Det vil du så ikke alligevel, eller hvad? Ja, okay. Rens. Og så kan du gå. Og så kan du bruge det bagefter, og så kan du gøre det rent, og så kan du gå i bad, og så finder vi lige ud af, hvad der ikke er i køleskabet mere. Der er kun vafler. Så hvis vi skal lave noget aftensmad, Vi er sultne, ikke? Eller, vi ved det. Ja. Svær. Kæledyrsmad. Nej. Det var så ikke lige det, jeg gik efter. Svær middag. Vi går bare efter noget mere mad. Det er måske ikke den, der kan lege med det der. Kan det nok ikke. Vi må nok lige heller kigge på, hvad den ellers kan lege med. Men den var sgu da under, når jeg går under her. Eller, nej, idiot. Vi skal sådan der, og så sådan der, og så sådan der. Og så kat. Der er den der. Kast. Kasse til dyretøj, ja. Altså, den kan da godt få sådan en her at lege med. Det skal da ikke være det. Shit, det var dyr. Det er fordi, den kun er en killing, eller hvad? Fuck, mand. Den har været der i 10 sekunder. Okay, som I kan se nu, så er det fuldmåne. Og det er bare noget gøje møg. Lås for alle. Alle bortset fra husholdningen. Ja, tak. Og det gør vi så også lige med den anden dør. Hvad er der, mis? Hyler med. Jamen, du er da sød nok. Du er så cute. Ja, vi får ikke sovet i nat. Hader fuldmåne. Hvor er du nu? Det er du. Men du er så nuttet. Kæft, må det være irriterende at være Axel lige der og stå og lave mad, og så bare... Så hold da kæft, dit lort! Ork snak, Krimlik. Ej, okay, det sagde han så ikke, men det var noget af den... Så god! Tag en skål. Skiva! Hvad er det for noget tøj, jeg er på? What the fuck? Zembrick! Ja, vil du godt være sød og tage noget mad, og så fucking holde op med at stå og grine af den? Jeg kan hade det der grønne farve, når man kigger på ting. Det er bare til at blive idiot af. Nej! Har jeg bedt dig om at gå i seng? Måske. Jeg kan ikke tro, jeg har jeres eget liv. Lille mis. Lille mis. Lille mis. Synes du ikke, du skulle lave noget andet? For nu bliver jeg træt af det. Tag en lur. Jamen, det var da en god idé. Nej, det kan du ikke. Kigge på Simmer, der spiser. Ja, ja. God idé, der. Hvad var det, der sagde sådan? Okay. Det kan du ordne i morgen. Vi slukker lige den der.
Og så kan I gå i seng. Sov. Smid lige den der tallerken nu. Sådan der. Synes du ikke, du skulle sove, lille mis? Selvplejer. Nå ja, det er noget, jeg egentlig skal lade dem gøre. Er det ikke sådan? Nej, det er der ikke noget, der hedder. Nå, ja. Huppe, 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 huppe. Nå, hvor er den sød? Den drømmer om en hel masse ting, den ikke har set før eller oplevet. Åh! What the fuck? Du plejer at lægge ned. Og nu regner det også. Og tordner. Åh! Se, der var den. Den første zombie. Og de kan teknisk set ikke gøre noget, udover at den bliver våd. For jeg låst dørene. Ha ha ha. Og så forsvinder de, når solen står op igen. Som er forhåbentlig snart. Gæng, hvor det tordner. Det var da helt sindssygt. Nu står lille Mis her. Den skal spise lidt. Og så krasser kløerne. Kløerne er ved at gå helt amok, mand. Bæh. Seriøst, hun er faktisk ret ulækker. Hvor er du ulækker? Undskyld. Jeg er bare så lille, så den smækker bare hovedet op i skålen i stedet for. Åh, hvad? Jeg skulle da aldrig lade mærke til, at der kommer vandpytter, når det virkelig regner. Karsetrængende. Ja, ja! Vi er da i gang, mand. Bæh. Du spiste ikke engang, sådan, så du var sådan mæt. Mærkeligt. Ja. Så kommer der en til zombie. Og det er som regel nogle zombier fra nabolaget. Man kan også selv blive til en zombie, hvis jeg husker ikke. Okay, hun virker ikke som om hun er en zombie. Kommer lige fra fly. Jeg forstår ikke Sims i gang imellem. Det gør jeg ikke. Den ene zombie, den står rigtig og sådan... Åh ja! Okay, voldsomt. Hvad skete der nu? Sommersjov. Sommersjov. What the fuck? Hvad står der? Frihedens dag er kommet. Nyd det varme vejr. Hold en tur i poolen. Hop en tur i poolen. Bla bla bla. Ja, yeah, jeg ved ikke, om du har lagt mærke til det, men det regner. Hvor er en heks i den der? Motherfucker. Nå, nu står Axel op. Hvad fanden, Axel? Hvad er det der for noget? Hold et poolparty. No way. Afslut nuværende bog. Jeg skal sgu da ikke holde poolparty. Og den er sindssygt noget at holde. Nå, den anden er gået. Min faste zombie er væk. Hvad er det der for noget? Peter føler sig lidt mere smittet end sædvanligt. Nederen. Og det var i 2 dage. Det er fandme irriterende for dig, du pede. Kæle, ja. Nu har Axel ikke gør det med sin... Åh? Oh. Huh? Oh, Salva. Ah, se.
rose for at være hyperaktiv og løbe rundt. Ja. Oh, even Tibby. Ikke være destruktiv. Ooh, Barko Mackenzie. Snowy Gronk. Kærlighed. Der er vidt. Lad snuse til hånd. Du kan da også godt kæle den, kan du ikke? Kan du måske ikke? Den er måske så sej. Ej, nu er der dårlig mad igen. Fjern dårlig mad, du. Nej, det kunne du ikke. Learny. Nå, går du også lige på toilettet og bad, så vil jeg få det helt op at køre, så. Oh, Zuna. Så kan du tage skralde ud, Pede. Og Axel, du kan lave noget nyt morgenmad, servere morgenmad. Vi skal fandme have pandekager. Vi skal fandme ikke have vafler. Vi skal have pandekager. Jeg undrer mig stadigvæk over den der. Oh. Okay. Hvad dag er det, Pede? Hvordan er det, når man ser det? Det er torsdag. Det er der, man ser det. Idiot. Er det over, Pede? Jeg sløj. Jeg kan tage til læge og komme af med det, men jeg tror, det er dyrt af helvedes det. Hospital. Ja, arv for helvede. Det er dyrt. Det vil jeg ikke betale for det. Der er et simmershow i gang der. Se forestillingen i regnvejr. Og jeg kan fandme tro, det er liv. Det var da utroligt, som der er sådan nogle mærkelige ting. Svøm i havet. Åh, det kunne vi jo tænke os egentlig godt lave. Det er jo vandballonskamp. Nej, det synes jeg heller ikke. Gå ind for... Åh, sådan, Pede. Du endelig kommer der, hvor jeg kan gøre det. Det var da dejligt. Ja, den der. Det gør sådan til, at vi kan bygge færre stumper for færre ting. Ja, tænd musikken, så vi får noget af det der. Åh, lille mis. Skal vi give den en god bid? Vi kan godt give den en god bid. Giv en god bid til lille mis. Jeg hører ordet regning, og gider du gå? Det er Toren, der er stadigvæk. Og i virkeligheden er jeg faktisk bange for Toren. Nå. Spis noget mad, og snup noget mad. Men jeg tror også, det er slutningen på denne episode. Det blev vist en lang episode, tror jeg nok, for jeg glemte at tage tid til at starte med. Men ja. Men ja. Tak fordi I så med, og husk at give videoen en like, hvis I synes, den var fed. Og før den til jeres favoritter, hvis I rigtig godt kunne lide den. Og hvis I nu synes, jeres venner og sådan noget eller andet, så kunne I dele den. Og ja. Ja, subscribe til Rødgrød med Flødegamers. Vi laver meget andet end at spille Sims. Så hej hej alle sammen.